Så har jeg været på min netbank. Så der er muligvis kun 800 kroner. Jeg kan ikke finde ud af, hvor meget, fordi mit budget der er rettet 2-3 gange. Så jeg kan ikke finde ud af til sidst, når hele tallene er 2-3 gange, tallene er betalt forskellige hele tiden. Så det er sådan et budget den her måned. Det er rettet, alle beløb er streget ud og rettet og sådan noget. Så jeg kan ikke finde ud af til sidst. Jeg skal lige pusse næs. Fordi jeg har høfiber, jeg lige sidder med næs løber her. Så jeg kan ikke finde ud af til sidst, hvad jeg skal betale. Så jeg har været på min landbetalen, der er det torsdag nu. Jeg har været på min netbank. Og den der indbrugsforsikring, den har selvfølgelig lige dukket op også. Så de andre beløb skulle passe, lige bortset fra, at der er kommet en indbrugsforsikring lidt under 800 også. Ja. Så er der kun, og så har jeg Netflix også. Men Netflix er jo ikke, jo Netflix er jo sådan en del af mit budget. Netflix er altså næsten 120 kroner. Men det er jo en del af min, altså mit lommepengeprojekt. Og det trækker også om, når Netflix har betalt også, og det der Flightradar, som jeg ikke har fået betalt endnu. Så er vi helt nede på omkring 2.100 kroner. Og så hvis jeg skal gemme 1.300 til det der 30-dages kredit, der skal betale også den 26. Jamen, så er 800 kroner, lidt over 800. Så jeg har stadig givet 2.000. Jeg har givet 2.000 af mine YouTube-penge. Plus et par 100 kroner ekstra. Jeg har sådan forskellige opsparingskonto. Jeg har lavet ekstra, lønkonto med ekstra hævekort. Fordi min kassekredit lukker, så jeg tænkte på, at jeg skulle rejse. Det kunne rart at have sådan et hævekort med ekstra hævekort, der står 20.000 på. Det bliver så ikke kassekredit. Det bliver så noget, jeg selv må spare op. Nej, så turde rejse, skulle jeg gerne have tre kreditkort. Hvis jeg nu mister mit kreditkort, jeg har et ekstra kreditkort. Hvis jeg mister mit kreditkort på en eller anden måde der. Nej, jeg kunne også, hvis jeg ude at rejse, så har jeg det der tredje hævekort med penge på. Det er så det, jeg går og bruger. Det er sådan et ekstra kort. Hvis jeg så mister det, jamen så har jeg mit normale hævekort. Det er nok på den måde, jeg skulle gøre. Det er det hævekort. Men det kan jo ske, at du står i lufthavn. Du står i en lufthavn et sted, og du vil hæve på 1.000 kroner, så spiser den dit kort. Og så spytter den ikke dit kort ud igen af automaten eller et eller andet åndssvagt. Så må vi lige finde ud af det. Så der, jeg har jo blevet nødt til at købe. Jeg blev ikke nødt til det, men det gjorde jeg. Jeg lavede sådan en ny 30-dages kredit, hvor jeg købte den harddisk. Jeg har ikke prøvet at åbne den endnu, den ligger her i. Men jeg har ikke fået den åbnet nu. Der ligger sådan en ekstern harddisk her i. Sådan en der, og nogle hukommelseskort. Så købte den lige og sådan nogle blandet her. Ni hukommelseskort, fordi kamera her ødelægger min hukommelseskort. Sådan en der koster 900 kroner, sådan en. Den billigste 900 med 5.000 kr. Ellers koster det mellem 1.000 og 11.000. Så jeg tror, at budgettet passer nu, men jeg er helt nede omkring 800-900 kroner nede på. Så der er så tæt på, at jeg så ikke havde gemt de YouTube-penge. Så hvis jeg havde 0 kroner på min bankkonto nu, som jeg tit har haft, så er jeg kun 800 kroner fra, at jeg ikke kan betale. Så men jeg kunne godt få 1.400 kroner ekstra om måneden hurtigt. Det er de der fire. Jeg må skylde fire afdrag nu på 4 gange 2.100 kroner. Så det der afdrag er så op på over 1.700 kroner nu. Plus gebyr næsten 300. Nej, så hævede for de 4 måneder, så hævede afdrag 4 måneder til max 24. Så vil jeg få 1.400 kroner ekstra her nu allerede nu. Til juli så. Men så bliver jeg aldrig færdig med at gøre det. Jeg gør det ikke, fordi min kassekredit er stadig åben. Min kassekredit er åben her i juli. Så vi kan gøre det samme nummer igen med at betale de der
2.500 sådan en kasket. Så man kan altså gennemgørelse, jeg kan bare ikke mærke det, gennemgørelse ned, du kan se, det går minus 17 kroner ned. Men jeg kan altså ikke mærke, at jeg har 38 kroner sidste måned. Så jeg kan altså ikke mærke, at jeg får 100 kroner, 50 kroner mere om måneden. Så den er faktisk faldet under 800 kroner nu. Den er på vej ned mod 700 kroner om måneden. Det var det, min plan var. Min plan var at få den der kassekredit 1, få den ned på under 400-500 kroner om måneden. Og så få den og så ringe og så sætte ned til noget minimumsafdrag for eksempel til de der 2,7%. Den står næsten på 10% om måneden nu, men det kan jeg så ikke få lov til, hvor jeg ringede og spurgte om jeg så fremte det. Det kan man ikke, fordi så skal man have kreditgodkendt igen og ny aftale eller muligt. Så mit afdrag er låst til mega højt afdrag på den kasket. Så det må jeg lade være med at gøre den gang. Jeg tager sådan et andet kasket en gang med 3%. 3% afdrag og saldo, så må du være med at ringe og lave en eller anden aftale med 10% om måneden, så man kan så ikke sætte det så bedre, man sætter 1000 kroner ind ekstra frivilligt hver måned. Men jeg skal slet ikke have de der kreditter mere. Så det var så min plan at få den der kassekredit 1 ned. Og så når den her, for eksempel om 4 måneder, og den er betalt færdig, så stoppe med at bruge penge på den der kasket de to. Men den plan holdt ikke, fordi nu lukker Big Me kasket dit lukker nu, så jeg har altså ikke de ekstra penge. Jeg har ikke de der ekstra penge på den kasket dit nummer to. Jo, det har jeg i juli måned, det sidste måned, jeg kan bruge den der. Der er afdraget op på lidt over 1700, på den der, i minus 20.000. Altså, der kan ikke gå mere end minus 1700, men nu renterne er stedet også. Den er en lille smule over 1700, men der kan ikke komme højere end det, når den er minus 20. Så det har jeg tænkt på, det kunne ikke blive værre end minus 1700 om måneden. Og så får den anden kasker lige ned på 0, men det er ikke sådan, der er nu. Nu skal den lyse igen. Så jeg må ringe i starten af august måned, og så prøve at lave en aftale på procent 800. Den der er minus 20.000 på nu, det er altså ikke 15.000, nu har jeg altså brugt de der penge, og nu er der altså minus næsten 19-20.000. Altså når jeg betalte der på mandag, så går den i minus 19.000, og jeg har 800 kroner tilbage. Jeg skal gemme 1.300 til det, jeg er nødt til at have de 1.300 der. Nu så er de 1.300 klar på min bankkonto, hvor det der bliver trukket fra. For det er ikke sikkert, det er ikke 100% sikkert, at min YouTube-penge kommer den 25. Så jeg har stadigvæk 2.000 gemt på min YouTube-penge. Nu sætter jeg et par 100 kroner ekstra rundt omkring. Så. Men det forvirrer mig, når jeg har sådan et budget, der er så mange rettelser i og sådan noget, så jeg kan ikke finde ud af til sidst, hvad jeg skal betale og sådan noget. Men den indbrugsforsikring, den kom så alligevel, men det er fordi, det er kun torsdag i dag, der er lang tid til. Så det er på god dag at lige tjekke sit betaling, der kan også dukke noget op i morgen, det er fredag også. Nej, en god dag. God dag er inden mandag, søndag aften også lige gå på sin netbank. Søndag aften, så man ikke får så et eller andet dum overraskelse. Men jeg skal på min netbank i morgen fredag, fordi det er ikke fredag, torsdag i dag. I morgen kommer min førtidspension. Så jeg skal på min netbank i morgen. Og så må jeg også flytte nok penge over til der dækning allerede nu. Så de der 1.300 kroner, nu skal jeg gøre sådan noget.
Så er nødt til at sørge for, at der er dækning. Yes, det må jeg lige skrive ind, der kom så. Indbrugsforsikringen kom så. Ej, jeg er nødt til at føre penge over, så der er allerede 300 kroner til det der. Så må hun vågne op i morgen, og så er der en lille smule regninger, men jeg har så gemt 2.000 af YouTube-penge. Så det kunne være en god dag at lige få gemt 10-20.000 på sin lønkonto. Altså kun til regninger, for eksempel, når man er så tæt på 0. Vi er jo 800 kroner fra 0. Så hvis jeg havde 0 kroner nu, jamen så havde der 800-900 kroner tilbage. Så et langt måned til mad og cola, tøj, lommepenge og så. Hvis jeg ikke havde kaskredit og sådan op, jamen så skulle jeg leve for 800-900 kroner i hele måned. Og hvis jeg ikke havde toilet, hvis jeg ikke havde alt det her. Så der er nogen står altså i den situation. Der er også råd med det. Nogen, der er på kontanthjælp, dem der på kontanthjælp og SU og ja, også folkepension. Nej, lad os nu tage, jeg regner ikke med SU, det er sådan en ungdomssats. Men så dem der på folkepension og førtidspension, kontanthjælp. Voksne mennesker, der skal leve deres penge, men altså man er også voksen, når man får SU og 23 år gammel, så man er altså også voksen. Fordi man er 23 år gammel, så får man altså ikke rabat på sin husleje og elregning og mad i butikker og sådan noget. Så ting, det koster altså det samme i butikker, når man er 21 år og studerende, og når man er 40 år gammel. Så derfor er de der SU-satser latterligt lavere, fordi man kan ikke lave sådan nogle latterligt lave satser i Danmark på under 10.000 kroner om måneden før skat. Der er unge, der er på den der uddannelsesydelse, får 8-9.000 i kontanthjælp. Men det hedder ikke, dem der er mellem 18 og 30 år. De får sådan en specielt lav sats, tror jeg. De kalder uddannelsesydelse. Så de har faktisk afskaffet kontanthjælpen for alle under 30 år. Så den der rigtige møgregering, vi har. Det er nogle møgregeringer, vi har, som er ligeglade med fattige mennesker. At de fattige mennesker skal også kunne betale deres husleje og købe mad og sådan. De har også lige stjålet et års SU. Den der åndssvage SVM-regering, vi har nu, har taget et års SU for de unge. Og de stopper altså ikke der. De bliver ved, som oven i går, de bliver ved med at skære ned. Så laver de måske en ny reform af førtidspension, sådan når de sætter førtidspensionen ned fra 20.000 om måneden til 15.000, og så åbner de op for det på førtidspension. De kan så arbejde, de hæver grænsen. Jeg tror, man kan tjene 70.000 om året, når man er på førtidspension. Ja, så kan de så hæve grænsen til dem, der på førtidspension må tjene lige så meget, de har lyst til. Eller flere hundrede, de kan tjene 300-400.000 før. Men altså, grund til folk, de får førtidspension, det er fordi, de ikke kan arbejde og passe et normalt arbejde. Det er sådan nogle ting, de gør. Så kalder de det en reform, så nedskærer de førtidspension fra 20.000 til 5.000 om måneden. Og så tredobler de det der beløb, folk de må tjene. Det koster jo ikke regeringen noget, at folk de må tjene 300.000 om året, i stedet for 70. Så nedskærer de førtidspensioner med flere milliarder, så bruger de nogle af de penge til skattelettelser og lidt afgifter. Skattelettelser til dem selv, når man giver pengene til Ukraine eller sådan noget. Så det er derfor, jeg har en dårlig regering. Så må vente til i morgen. Må lave en video senere. Men der er så 800-900 kroner tilbage, hvis jeg skulle betale alting. Så, men den der betaling på 1.300, den er så tæt på, jeg er ikke 100%, så jeg ved ikke om YouTube-penge kommer 25, så jeg er nødt til at have de der 1.300. Jeg bliver nødt til at have de penge, jeg klarer.